Vidste du ikke, mig og Milo var kærester? Er I kærester? Ja. Hvornår er I blevet kærester? Det er siden vi blev gift. Siden er I også blevet gift? Ja. Vi har kysset sammen på munden. Hvad? Ja. Har I kysset på munden? Ja. Nej. Jo, vi har. Det har I. Nej, du driller. Nej, jeg gør. Milo, far. Det er meget rigtigt, far. Det kan jeg lige love dig for. Hvis du spørger Milo om det, så siger han også ja. Hvor har I kysset henne? Op i min børnehave. Okay. Ude på badeværelset. Hvad? Prøv vist lige, jeg skal have en snak med Milos mor og far. Hvad vil du sige til dem, far? Jeg tror, jeg vil sige til dem, at det er dem, der skal betale for brylluppet. Hvad? Nej. Jo. Du gør. Skal jeg betale for brylluppet? Ja, Hvorfor? fordi det er din egen børn. Jamen, Milo er da ikke mit barn. Men jeg er dit barn. Ja. Men jeg har hørt, at Milos mor og far har masser af penge. Jamen, det har du da også. Hey, så mange penge har jeg heller ikke. Nå. 100 kroner, det har jeg. Vi er kærester. Det er bare i orden. Milo er også en sød dreng. Jeg besluttede mig, at jeg kan være kærester, indtil vi bliver døde. Nå, det kender Jeg jeg. flytter til far og far fra Milo. Ned i kælderen. Ja. Tror jeg godt, Milo han gider det. Hva? Det bestemmer jeg. Ja, så er min tegning færdig. Er du også færdig? Jeg er allerede færdig. Er du High sådan? five. Do low. Too slow. Nå, det var en hyggelig maleting, det her. Har du en pille? Jeg har jo lige lavet en. Hvad far skal den så være?